Den har det ikke en plan. Kan du tage et billede med mig? Vi skal stoppe her med græsmaskinen. Min ene sko, nogen spise den. Ikke foran. Den er på vej om, hvor den skal starte. Den kører på kablet nu. Skal den køre 50 meter, så skal den starte. Så den starter midt i det hele. Far, det er et vildt dyr. Kom, Julia, vi skal hen og sole sig. Karoline, skal vi ikke lege med Bente? Jeg skal ikke lege med den. Så er den snart kørt 50 meter. Klippehøjden er lige sat ned fra niveau 6 til niveau 5. Det bliver spændende at se, om det bliver lidt mere tæt. Så lige vi går lidt væk. Hvad er der? Jeg kan ikke se den. Jeg skal lige filme. Ja, lige her. Kom. Stop, jeg går til på stregen. Den kører vist mere end 50 meter den her gang. Gå væk, Olivia. Hvad? Så du ikke taber noget foran den. Det gør jeg ikke. Bare jeg har ikke lagt mærke til, hvis der er nogen rør hende, ikke? Skal du ikke? Så, nu starter den. Prøv at høre. Så begynder den bare at køre. Nu kan den køre overalt. Så kører den hurtigere, nu kører den helt ud til snoren. Helt udenfor. Nej, til. Man kan godt høre, hun slår græs. Og far, vi skal spise udenfor i dag, og vi skal indbakke kartofler. Hvorfor lader den her? Hvorfor lader den Det filmer altså. Hvad er det der? Stille. Det er ikke meget, den siger. Man kan godt høre, at den er med i. Pas nu på. Ja. Karoline går væk. Jamen, det skal lige gøre. Far, Bente, hun har prøvet at køre helt op på flisen.